Ladies and gentlemen, velkommen til. Vi skal dykke ned i den fantastiske verden, der er Søndergaard. Fordi Søndergaard, han er åbenbart klar med nogle investeringstips til os. Eller det vil sige, at han vil måske gerne lære lidt mere om det, samtidig med, at han dropper nogle guldkorn undervejs. Så lad os prøve at tjekke ham ud. Bare lukke billedet. Hvad har du egentlig investeret i? Har spurgt før, men har glemt det. Skal du lige have den? Ja, tak. Jeg har investeret... Giv mig den, Søndergaard. I Mærsk. Der... Klassiker. Rigtig klassiker. Når man er sådan location... biased. Så det første man gør, det er selvfølgelig at investere i noget dansk. Sådan er det. Jeg kender det. Eller det gør jeg faktisk ikke. Jeg kender det ikke rigtigt, fordi at jeg har aldrig været så meget på det danske marked. Jeg er mest til det amerikanske. Mærsk har faktisk ikke rigtig lavet en skid det sidste års tid, uden over at sutte ekstremt meget pøllegrotte. De sidste 5 år er den op 30%. Ingen gang. Jeg havde forventet mere af en enkelt aktie. Lad os prøve at se det danske C25 indeks. Hvad har det præsteret de sidste 5 år? Det er næsten, det er over det dobbelte op de sidste 5 år. Altså Mærsk har underpræsteret, den er ikke god. Jeg er simpelthen minus 12% siden jeg har investeret. Det er seriøst. Det lyder faktisk som om du er billig sluppet der. Altså oprigtigt, Mærsk aktien, ja. Ikke, den har givet mig marichat. Bro, ja. Minus 12%. Skud ud med Kenny Møller. Altså hvad sker der for bedst? Sendt. Fuck, hvor er det nederen. Men 12%, ikke også? Der vil jeg bare lige sige, det er jo, hvad man kan være nede på en enkelt dag, hvis man investerer i ting, som jeg plejede at gøre. 12%, det er jo en dag. Hvis man i hvert fald investerer i sådan noget meme, halløj. Altså, det værste er, at jeg har smidt rimelig meget i den. Så har... Hvad har han ellers? Hvad har han? Og hvad er rimelig meget? Det melder historien ikke om. Hvad har han ellers investeret i? FL ja. Smith, så har vi Novo. FL Smith, hvad så? Nordisk. Klassisk Novo. Det er altså bare average leverpostejs dansker. Og jeg kan jo ikke blame dem, fordi at it's popping off. Altså, de har jo kraftet med opfundet kuren mod fedme, og altså, jeg føler snart Planet of the Apes går i opfyldelse, fordi de snart har fået aber til at snakke. At de kan jo alt det der medicinalfirma der, det er fuldstændig gang. Jeg vil dog sige, hele den der rejse, de har været på med, er det ikke dem, der har licensen til WeGoWe og alt det der WeGoWe, WeGoWe. Er det ikke det, eller hvad? Det er måske ikke dem. Novo Nordisk, jeg er ikke... Okay. Ja, det udvikler Novo Nordisk, blev godkendt til salg i USA i 21. Ja. Altså, det er fedt for nogen, eller ja, der sidder i hvert fald meget fedt på nogen. Men er det fedt for nogen? Altså, jeg har det jo faktisk sådan lidt, at hvis man vil være fedt, så skal man smide sit fedt. Get it, lille råb? Jeg har det bare sådan, ja, du kan æde nogle piller, du kan også få gastric bypass og det ene og det andet, men jeg tror stadigvæk på, at the end of the day, det sundeste, du kan gøre for dig selv, det er at styre din kost, og så dyrke noget motion. Motion er det allerbedste for dig. Cardio er lækkert, men styrketræning faktisk også undervurderet vanvittigt sundt for dig. Og der bliver bare nødt til at sige, altså hvis du stopper McDonald's i ansigtet hver dag, skal du så have ret til en anden pille, som får dig til at tabe dig på magisk vis. Jeg bryder mig ikke sindssygt meget om det. Jeg synes faktisk næsten, det er sådan etisk moralsk forkasteligt. Jeg synes, man skulle lette sin fede røv og så få styr på sin kost og sin motion i stedet for. Måske man skal have noget hjælp til det. Måske har man noget genetisk arveligt, der gør en tykkere. Og prøv at høre, det er slet ikke med den der på. Men helt ærligt, prøv nu lige at lave lidt, i stedet for bare at blive siddende på din sofa og så æde en pille, der gør, du taber dig. Det er ynkeligt. Det bliver bare nødt til at sige. Så det er en af sådan hovedårsagerne til, at jeg hader faktisk lidt den kæmpe rejse, Novo har været på. Og jeg ved, det her er et upopulært take, fordi der er sikkert mange af jer, der har Novo. Har vi Rockwool? Altså bro, hey, Novo! Rockwool, skud ud. Op 53%. Rockwool er op 58%. Okay, sygt. Er det måske... Har Rockwool været mærket af... Jeg ved jo, hvordan at materialer blev vanvittigt dyrt under pandemien. Altså, der var så mange byggefirmaer, der gik konkurs, fordi de havde lavet en kontrakt, hvor de sagde til nogen, hey, vi vil rigtig gerne bygge det her skur for dig. Det skal være 80.000 for. Og så var der nogen, der sagde ja til det tilbud et halvt år senere. Fordi der var nogen, der ikke havde sådan tidsbestemmelser på de her kontrakter. Men lige så var materialer, byggematerialer stedet med gange 3. Det vil sige, det der skur, de ville bygge til dig for 80.000, det skulle de selv give 200.000 i materialer for at bygge, eller hvad ved jeg. Så de tabte penge på at bygge skurene, så folk, de her byggefirmaer, de endte med at tilbyde 20.000, hvis folk de rev kontrakten i stykker. De ville give dig 20.000, hvis ikke du fik bygget skuret, fordi de gik så meget minus ved at bygge skuret med det tilbud, de har givet. Ret crazy. Men kan vide, om Rockwool kan have været lidt i det samme, at de tog et ordentligt, ja lige nøjagtigt, det er det, jeg mener. Byggematerialer blev rigtig dyrt, der var ikke nogen, der byggede. Altså, sommerhusgrunden var forladt, fordi folk havde købt en grund at bygge sommerhus på, men de havde ikke råd til at købe trædel til det længere. Ja, og det var lige nøjagtigt den tese, jeg havde. Selvfølgelig alt faldt her omkring, så ikke, det er jo ikke nogen overraskelse, det også gjorde det. Men så har det ellers bare været på en journey siden. Okay, Rockwool, skud ud, fed aktie, ja.
Svitzer Group har jeg investeret i, apparently. Er jeg op 3%, og så har jeg SP 500 op 5%. Okay, skud ud af S&P. By the way, jeg vil lige sige, der er faktisk en ekstra vinkel på den her video, imens vi sidder og laver den. Fordi jeg sidder spændt og venter lidt. Markedet lige nu er pisrødt. Det er nede med en halv procent på S&P. Det er nede med en hel procent, 0,99 på Nasdaq, ikke? Det har det rigtig skidt lige nu. Jeg optager det her på en fredag. Så når I ser den her, så vil det være en slags spåkoner, der allerede har set fremtiden. I har læst den. Men jeg sidder og optager det her. Klokken den er seriøst 14.26. Så der er 4 minutter til, at de nye jobsnumre kommer. Så det vil faktisk sige, at lige nu, det kan ikke underdrives. Vi sidder 3,5 minutter fra, om Amerika er på vej ind i en recession eller ej. Det tror jeg faktisk er sandheden. Hvis arbejdsløsheden den tækker op igen i dag, så tror jeg, this is it. It's gonna go crazy. Jeg tror, markedet falder, S&P falder med 3% i dag, hvis det er tilfældet. Men hvis det bliver eller går nedad, oh my god, it's gonna be rocket ships, så er Rockwool en glad dreng. Altså bro, ærligt ikke, hvis jeg havde investeret mere i Rockwool og Novo, så havde jeg oprigtigt været gældsfri, chat. Jeg kender det der så godt, Søndergaard. Jeg kender det godt, det der. Man skal simpelthen lade være med at teste sig selv i ansigtet med det der med, hvis bare jeg havde gjort det. Jeg kørte det der game i halvandet år eller sådan noget. Don't do it. Du skal ikke teste dig selv med, hvad kunne man have gjort, alt det der opportunity cost. Hvis bare jeg havde solgt det her, så købt det andet på det. Ja, prøv at tro mig, jeg kender den der både der. You can't win them all. Legit, de er op 50% begge, bro. Det er også vildt nok. Så fucking dum, jeg er seriøst. Tabus. Nej, det var ikke. Du har købt sin damn Tesla for en kryptopenge, men det er sådan noget, hvor jeg ikke forstår, hvordan er det, at Shrule, han har tjent så mange, bro. Rockwool, du... Har Shrule købt en Tesla til hans damn man? Det er Rusland, unfollow. Det er crazy. Bro, unfollow mig. Jeg har absolut ingen idé om, hvad Rockwool laver. Jeg var... Fordi Rockwool, de opererer i Rusland. Rockwool, de laver Rockwool. Jeg får at vide, at det var en god aktie, altså. Og hvis du vil cancel mig for, at jeg får at vide, at det er en god aktie, og jeg har købt den, så gør det på helvede. Fuck dig. Okay, han sagde lige før, at han var dum, og jeg sagde, at jeg var dybt uenig. Jeg synes, at Sønder, han er en lille smart Hellerup CBS-dreng. Jeg vil gerne lige trække det tilbage igen. Han sagde, at han havde købt Rockwool, fordi han havde fået at vide, at det var en god aktie. Det er sindssygt. Altså, det er jo Johnny to the Jesus 2021-22 dumhed, vi har her. Hvorfor har du købt den aktie? Fordi jeg fik at vide, at den var god. Zero research selv. Han har bare fået at vide, det skal han lige prøve at gøre. Sygt. Jamen, Shrule er historisk rig. Jamen, hvordan er han det, chat? Hjælp mig. Altså, vi er enige om Shrule. Det er ham der... Er han ikke sådan en streamer eller sådan noget? Shrule. Jeg synes, han har kommenteret på nogle af mine videoer hertil. Her har vi ham. Det ligger meget tæt på Drool. Sauron. Yo, what up? Lige nøjagtigt. This guy. Er han historisk rig? Han er der på YouTube. Grinden. Med 3K views her. Kind of struggling. Kender. Hvis han er historisk rig, så tror jeg altså ikke, han vil sidde og lave Fortnite Cup videoer for 2.000 visninger, eller hvad? Det er han det. Hjælp mig, hvorfor kan jeg ikke blive historisk rig? Er I sikker på, han er det? Altså. Jeg tror ikke, han vil sidde og lave Fortnite Cup videoer for 2K viewers, hvis han var altså historisk rig. Nu skriver jeg til Shrule. Hallo? Nu skriver jeg til Shrule. Okay, ja, jeg skriver til ham nu. Bro. Skriv til ham. Skud ud, Shrule. Hvordan tjener du så mange? By the way, guys. Åh, snap. Et minut til. Det bliver så sindssygt at se, om markedet det bare sådan er rocket ship grønt om et minut, eller om det bare er endnu rødere. Alright. Kom lidt desk. Bro, det er det, jeg forstår det ikke. Altså, hvordan er det, han tjener så mange penge? Det er det, der giver nogen mening. Og det, han er en, men det, jeg ikke forstår, mit take... Nu er han ikke sådan en crypto, bro. Ikke her, nu kommer jeg lige med... NFT, bro. Eller sådan en... Eller nej, han kunne også godt være sådan en Nvidia, bro. Til umuligt, at Shrule han er så rig, chat. Fordi ellers ville han ikke sidde og streame så meget. Det er det, jeg mener. Okay, nu er jeg så lige på YouTube og tjekke ham ud. Men det er det, jeg mener. Jeg tror altså ikke, man laver det der content og sidde på grinden på den måde, hvis man er rig. Jeg tror på. Hvis man havde 10 mil på konto lige nu, så nægter jeg troen at streame så meget, bro. Jeg er meget enig. Shrule er vel, hvis han havde fokuseret på bag frem for Nyash. Men det jeg ikke forstår, det er, hvordan har de tjent så mange penge på krypto? No. Der er så mange penge at tjene på krypto. Jeg vil dog sige, blandt de der crypto bros, jeg tror de fleste af dem, de har en sørgelig historie at fortælle. Det syge med mig faktisk, hvilket er helt gagagt, det er, at min kryptohistorie har været lykkelig. Jeg har sgu sendt ind til skat, hvad jeg skal have med for nogle år siden. Der sendte jeg sgu glædeligt ind til skat. Prøv at høre, jeg skal betale nogle penge til jer, fordi jeg har faktisk tjent på krypto, hvilket er helt vanvittigt, jeg forstår det ikke. Min kryptofortælling er positiv, jeg har kun tjent penge på krypto.
Jeg ved ikke, hvordan det lykkes, men det gjorde jeg. Jeg solgte i plus og har aldrig rørt det siden. Al krypto er nede hele tiden. Kan du følge mig? Bro, hvordan tjener du så mange penge? Han har skrevet spørgsmålstegn XD. Tjek svar. Han griner af mig. Så kommer han til sådan at snakke med ham nu, eller hvad? Here comes the job report. Jeg sidder bare og refresher. Det er så snyd, I ved det. Jeg sidder her live nærmest og reagerer på det. Det er bare rigtig spændende. Tjener på airdrops på forskellige NFT-sider. Se, det er sådan noget der. Det kan vi ikke komme ind i, chat. Jeg har overvejet, jeg ved ikke, om I synes, det er lort, right? Men jeg har overvejet at lave en, en main-video. En main-kanal-video om at investere? Se, nu snakker vi sønderdrenge. Og konceptet er, at jeg lever som online-guru i 7 dage. Åh, nej. Altså sådan en, der sælger kurser og sådan noget. Kasper Krause tager med mig til Marbella og lære, hvordan man lever som Andrew Tate-agtig. Så basically skal jeg sådan følge alle de der, du ved, guides til, hvordan man kan tjene penge. Men Mo, han synes, det var en dårlig idé. Nej, chat, hvad siger hans camera buddy. Mo, han synes, det var en dårlig idé nemlig. Men jeg synes, det var en grinert idé. Altså at se, om man ægte kan tjene penge på det. Kan du følge mig? Jeg synes også, det er en banger idé. Det er sgu da grineren. Jeg synes, det er content, det der. Det skal du forfølge. Jeg synes, det lyder lækkert. Forfærdelig idé. Hvorfor, bro? Jeg synes, det lyder lækkert. Det er sgu da grineren. Det er mega grineren, gør det. Det ene lyder god, men videoen lyder kedelig. Jamen det der, det vil ikke være en video, der var lavet til Brainrot, skal du følge mig? Det vil være en video, der var lavet til sådan folk, der ikke var interesseret i. Altså du ved, det vil være sådan en dokumentar-vibe, kan du følge mig? Agtig. Det er en god idé, det passer bare slet ikke ind i det, du ellers laver. Jamen chat, vi vil gerne lave et skift i det, vi laver, okay? Vi vil gerne... Og så han vil gerne væk fra 13 kroners is versus 17 kroners is. Det kan man jo ikke forstå, hvorfor han gerne vil move lidt væk fra det content. Lave lidt andre videoer, bro. Altså, okay. Jeg ved ikke, man skal forklare det. Hallo? Bro, hvad er det, du sidder og siger? Bro, det der er ikke... Og der kommer... Er det Sule, der kommer ind der? Der er en i min chat, der kommer ind og siger til mig, at du lige har købt din dame en fucking Tesla, okay? Okay, så hvis Sule, han har købt en Tesla cash til hans dame, så har han penge, eller også har han bare down bad, og så har hun en eller anden OFP. Jeg ved det ikke. Og jeg sidder her, dag ind, dag ud. Det er sindssygt. Og jeg prøver legit at lave det bedste content i hele verden. Jeg er ikke i nærheden af, at kunne købe Sofie en Tesla Cash. Hvis man køber en, altså så er jeg ligeglad om det er den lille Model 3, hvis man køber en Tesla Cash til sin kæreste, så går det godt i firmaet, altså så klager man ikke. Det er det, du bliver nødt til at tease for. Hvad er det for en profil, du har på Discord? Det er sådan nogle ting. Altså, du ved, du er så, okay, dybt nede. Altså, jeg skal med, bro. Har han en NFT som Discord-billede, eller hvad? Profilbilledet på Discord, der er jeg ikke engang længere. Det er sådan... Ej, det er en NFT. Shrule. Ej, Shrule. Ikke det der NFT-avatar som profilbillede, som du ikke ejer længere. Det er sindssygt. Det er rigtig sindssygt, Shrule. Det er mere sådan en historie ting. Okay, lad os høre historien så. Det er simpelthen sygt. Okay, historien. Ja. Ja. Historien bag alle penge. Hvor jeg får penge, lige penge, drik penge, bit penge, hvor jeg får penge, how are? Historien, den er at det der profilbillede der, det er fra sådan et NFT projekt der hedder D-Guards, right? Nej, jeg har set de her jeg har set de der TikTok investorer som køber sådan nogle lille avocadoæg, og så hatcher de dem, og så er det tredobbelte værd. Problemet er bare, at man ender med at være en eller anden taber, der står tilbage med en æggefarm. Man har 100 af dem, og så er de ikke en skid værd længere. Og det var sådan det første, sådan... Jeg er faktisk ved at brække mig. Apropos, har I set det her? Iggy Azalea Crypto. Hun har noget, der hedder Mother. Kender man ikke Iggy, så er det hende, der bragede ind på scenen med nummer. I'm so fancy. Fantastisk nummer, by the way. Og så lavede hun lidt andet musik, og yada yada yada, og nu går hun fuldstændig amok i crypto. Hendes Twitter er ikke andet end bare hun pusher den her Mothercoin, som hun har, hvilket er fuldstændig sindssygt. Hun pusher bare den her Mothercoin, og det er simpelthen så ulækkert at kigge på. Prøv at se, er det heller ikke, fordi det går sådan fremragende, men prøv at se her, hvis man siger et år, hvis man siger år, prøv at se, altså det var bare... Hun var lidt sent ude, det må man give hende. Altså hun var først ude i 24 med sin coin. Dengang der var alle folk allerede blevet scammet 2-3 gange, så det er utroligt, at der stadigvæk er nogen, der hoppede på det. Men det var selvfølgelig pump and dump, som vi kender det. Hendes Mothercoin kører med det samme op i 0,22. Og nu, bum, 0,034. Jeg tør ikke tænke på altså procentmæssigt, hvilket fald det er fra tinderne. Det er fuldstændig ulækkert.
Jamen, det er crazy. Altså, alle de celebs, der laver pump and dump schemes. Det Play Crypto, jeg lavede. Det var sådan at begynde at flippe noget, der hed Utes, og så købte jeg den der, og den steg sådan... Det var lige godt sandt. Jeg havde håbet, markedet det crashede for sindssygt, og jeg snart skulle til at komme, altså få et lækkert tidspunkt at købe ind igen. August job report. Unemployment rate falls to 4,2. Fra 4,3. Så arbejdsløsheden stiger altså ikke. I hvert fald ikke i den her måned i det amerikanske. God damn, jeg var sikker på, at jeg skulle til at købe mig ind for billig penge. Jeg var også. 400-500%, og så solgte jeg den på toppen. Okay. Og så investerede jeg det i noget andet, og så sådan, du ved, tog det fart. Så det er sådan... Så han købte en krypto, det steg 500%, han solgte på toppen. Det lyder som en drømmescenarie. Mere sådan en, du ved... Det kan jeg godt se, at han gør to gange. Folk, de kender, men nu er det mere sådan en branding-ting, you know? Jeg kan ikke skifte nu. Du kender godt det der mærkelige noget der, når folk de skifter profilbilledet på Twitch, og så sidder ved siden og kigger og tænker, hvad fuck? Det er branding at være crypto, bro. Got it. At der foregår nu her. Okay, jeg forstår. Jeg forstår. Men du går selv på CBS, bro. Ja, sgu da, bro. Men okay. Ja, han må vide det. CBS-studerende. Han har en butler og en stuepige. Skud ud igen, Tofte. Må jeg godt spørge om noget? Og du skal være... Du skal, ja, du er real med mig her, ikke? Er vi ikke enige om... Ja, er det. Nu kommer der sådan et... Hvor meget tjener du spørgsmål? Tech giver kun mening, hvis det er, man selv laver projekterne. Det er faktisk ikke et helt dumt tech. Det der med, det giver kun mening, hvis man selv... Det giver kun mening, hvis du selv er ham, der laver pump and dump-schemet. altså, det kommer... Altså, det er ikke... Altså, hvis du tror, du køber NFT'en, og så den bare går til månen, og så du sælger den, og du har tjent en masse penge, så er det ikke sådan, det fungerer, nej. Okay. Men du kan godt... Kan det gøre i nogen tilfælde? Sådan, du kan godt lave penge på, at andre godt kan lide et NFT-projekt, for eksempel. Er der andre, der forelsker sig i det? Du kan godt lave penge på sådan at følge sådan... Ja. Jeg ved ikke, for eksempel... For eksempel ligesom Nvidia, right? Ja. Nu her. Det er stedet rigtig meget. Yes. Når sådan nogle ting de stiger, så er det sådan noget, det er ligesom Novo også sådan noget, right? Når det stiger rigtig meget, så er der mange, der køber det, bare fordi det stiger. True, der er rigtig meget psykologi i markedet. Hvis du følger meget med, så kan man godt sådan, du ved, sådan lidt ramme sådan noget i come-up'et. Og så når det er på toppen, så kan du sådan... Ja, så det handler jo bare om... Det handler bare om, at man skal komme ombord på den der surfboard-bølge, inden den er ved at knække over, og man slammer og baler ned i havet og spiser en hvidhøj. Man må sådan følge rigtig meget mere, og så er det også short ting. Når først alle snakker om det, som eksempelvis Nvidia, så er det ofte ved at være for sent at komme med. Når du kan mærke, at sådan, okay, nu er hele verden ejer for eksempel Novo for, hvad ved jeg, 6 måneder siden, så var det nok okay at kigge lidt den anden vej, you know? Det er faktisk snak, han spytter os rule her. Så er der også mange, fjollede ting i krypto og sådan noget, you know? Ja. Rigtig mange fjollede ting. Du skal ikke sidde her og lade som om, at du ikke også klarer det okay. Jamen, true, der er forskel på at klare det okay, og så nej, fordi, Okay. Ja. Så har jeg ikke købt Tesla en cash. Han købte ikke Tesla en cash. Okay, fint. Det er godt at lige at høre, kan du høre mig? Altså, okay. Jeg kunne have købt Tesla en cash. Okay, flex. Vi tog lånet, fordi at det er, når det er en elbil, så kan du få lånet fucking billigt. Okay, så det er en lav rente? Steder vi de penge i stedet for. Smart. Se, det er det der. Det er de der beslutninger, chat. Ja. Jeg ikke er på. Så ja, det er orden. Så i stedet for sådan, og du ved, væk 300.000, så låner du 240, og så investerer du dem i en eller anden fond, og så over de næste 6-7 år. Ja, præcis. Men man skal så bare huske på, at så skal du så også, altså de penge, du vælger at investere, dem skal du så også tjene mere end den månedlige rente for det lån, du har taget. Kan du følge mig? Fordi hvis når du tager et lån på bilen, lad os sige, bilen har kostet så 400.000, du har et månedligt afdrag på 5.000, eller whatever, hvad ved jeg, inklusive forsikringer og sådan noget shit, hvad ved jeg. Men hvis du betaler så meget i rente, hvis du betaler mere i rente, end du månedligt kan tjene på dine stonks, så giver det jo mere mening, at du først afdrager lånet, fordi senere du er totalt set i minus. Kan du følge mig? Er jeg helt galt på det? Er det SU-lån til en rente på sådan noget? Er jeg mongofats ved her? Investerer man det bare? Præcis! Ja, dem der var fucking kloge og sådan at tage SU-lånet og så investere det i aktiemarkedet. Problemet er, at de fleste... Ja, altså okay, lad os lige høre, hvorfor en tangent han ender på her. Der tog SU-lån, de brugte det på fucking sprudt i byen. Er det dumt? Det er klogt. Det er klogt. Men altså... Jeg ved ikke, altså... Jeg vil sige... Råd nummer et inden for investing og stonks, det er, at man skal aldrig sådan investere penge, man ikke har. Og hvis man altså tager et lån, jeg ved godt SU-lån, jeg ved ikke, om man på et tidspunkt kunne få det til 0 rente, eller hvordan det fungerer. Jeg har ikke været på SU i et par årtier. Men så er det jo at investere penge, der ikke er din, fordi de skal betales tilbage.
I don't know about that. Men hey, altså, hvis man kan få det til noget nær 0 rente, eller sige, man tager et SU-lån på 200k, smider dem ind, lad dem stå, eller sige, man skal betale dem tilbage efter 5 år, så skulle de gerne være op. Og måske er de oppe med 50-100%. Det er ikke dumt, faktisk. Altså, med det med risky, det er penge, der ikke er din, du investerer. Det plejer at være, det, når man står op. Så næsten før indholdsfortegnelsen i investeringsbogen, så plejer der at stå, ikke investere penge, der ikke er din. Apropos at investere, cool lige at se Søndergaard og Sruel give den gas. Jamen, prøv nu at se en fiasko. Prøv nu at se, hvordan markederne er på vej til at turn green. Jeg havde regnet med, at det var doom and gloom. Jeg regnede med, at snart faldt nogle nukes. Et eller andet. Arbejdsløsheden steg. Kan de ikke snart gå fra hus og hjem derovre, så jeg kan få et godt entry point. Jeg ved, tak fordi I set videoen. Husk at like. Kan de ikke snart bare gå for lidt.